Hun er det rene vanvid, når I er alene, den mørke sandhed. For kaos jagter hen og starter kappestrid, som du ikke kan vinde. Men når det ender, kan jeg smile og sige, hvad sagde jeg? For du ved ikke, hvor hun er, når hun ikke er derhjemme. Så den dag hun stikker af, skal vi høre det igen. Hun er det modsatte af alt du kunne have tænkt dig, for hun skider på principper, som